Du lytter til en podcast fra Krummeren Rømert. Det her er et afsnit af anden sæson af vores podcastserie om startup og venture, hvor vi dykker ned i den praktiske håndtering af jura i en startup. Jeg hedder Amalie Paludan og er advokat i Kroman Rømerts team for startup og venture, hvor jeg til daglig rådgiver startups og investorer. I dag skal vi tale lidt om tidlige investeringer, og særligt det at rejse penge fra venturekapital. Det vil sige, hvor nystartede eller små virksomheder, der er forventet at have et langsigtet vækstpotentiale, rejser risikovillig kapital fra investorer. Vi er stadig tidligt i virksomhedens levetid. Det er et stadie, hvor virksomheden har brug for penge til at fortsætte dens vækst. Og for at høre mere om det, så har vi inviteret en partner fra en early stage VC-fond, der hedder Scale Capital, med i studiet. Og det er dig, Lars Jensen. Ja, tak for det at jeg at komme. Vil du ikke lige kort fortælle lidt om dig selv og om Scale Capital? Jo, ja, så mit navn er Lars Jensen og jeg er uh, founding partner i Scale Capital, som er en nordisk venturefond uh, med base i uh, København. Vi fokuserer på uh, investering i teknologivirksomheder på det man kalder seed- og Series A-niveau, uh, og det er virksomheder, som søger kapital til uh, skalering i primært i USA, men generelt i internationalt. Vi startede fonden i 2011 og er nu ved at afslutte fundraising til vores tredje fond. Hvis vi nu tager hul på på dagens emne, kan du så ikke prøve at fortælle os lidt om, hvilke tanker i gør jer, når I skal finde de virksomheder, der skal blive til en rigtig god investeringscase for jer? Jo, for os øh, kan man sige, vi har jo øh, nogle vertikaler, som vi kigger i, og vi har en øh, nogle krav til indtjening, til vækst og forskellige andre parametre, øh, ud over selvfølgelig timet, som jo er det vigtigste. Det, det tror jeg, vi alle sammen er klar over. Øh, men det vi kigger på, og vi kigger jo bredt i Norden, så det vil sige de nordiske lande og Tyskland, det er inden for de her vertikaler, som er future of work, altså fremtidens arbejdsplads, digitalisering, AI og den slags. Vi kigger inden for sundhedsteknologier, vi kigger inden for deep tech, som er sådan lidt tungere, nogle gange hardwarebaserede teknologier. Og inden for de her forskellige vertikaler eller kategorier, der kigger vi på teams, som er nået ud over det initiale stadie. Så øh, de er, er måske 25-30 mænd, kvinder i øh, selskabet. De har omsætning, de har bygget et produkt, de er måske startet skaleringsrejsen i udlandet. Og det er så der, vi kommer ind med, med vækstkapitalen. Og vi investerer typisk et sted mellem øh, 10-15 millioner kroner øh, og trækker typisk andre investorer med ind i runden. Når nu I skal i kontakt med, med de her startups. Hvad, hvordan kan jeg ad med det? Hvordan finder I dem? Ja, så vi har jo øh, tre øh, folk i vores øh, deal team, der ikke laver andet end at, at række ud til de her øh, Founders, øh, og det gør de jo bredt i hele Norden. Øhm, men ellers så, øh, ja, så finder vi jo hinanden på øh, konferencer øh, på ja, diverse startup-events, øh, nogle gange ved Acceleratorer eller Inkubatorer. Øh, så det, det kan være mange steder. Og det, jeg i virkeligheden hører, det er, at det betaler sig og som startup at sørge for at være aktiv i økosystemet, at komme med til de her ting, at få gjort opmærksom på sig selv i sin tilstedeværelse. Det er, det er svært for jeres, også jeres stilteam at finde folk, hvis ikke de sørger for at række hånden i vejret og sige, at de er der. Ja, det er i hvert fald en fordel. Jeg vil sige, det er ikke nødvendigvis dem, der er mest aktive i medierne og, og så videre. Det er ikke nødvendigvis dem, vi lægger mest mærke til. Men det er klart, vi skal jo kunne finde Virksomhederne, så øhm, så selvom vi er meget gode til at, kan man sige, komme bredt ud, så er det en fordel, at øh, at virksomheder er synlige, altså har en god LinkedIn profil, øh, er aktive, måske ikke i medierne, men i hvert fald i det her startup-miljø, så de gør opmærksom på sig selv. Og jeg tror så alle den her del med med aktiviteten i startup startup-miljøet er noget der der også bringer lidt, lidt glæde til nogen. Jeg ved i hvert fald fra rigtig mange særligt deep tech startups. Jeg har fornøjelsen af at rykke i ud på DTU. Det er måske ikke deres force at få bragt sig selv i medierne og, og sådan få en masse omtale på den måde, men det her med at vide at, at dukke op i start-up-miljøet, det kan altså være en rigtig god måde at få skabt lidt synlighed om sig selv og, og, og få talt med for eksempel scale Capital. Det kan det helt sikkert også også det at være hvad skal man sige, opinion leaders eller være experts inden for sit område og, og rent faktisk ja, bidrage til, øm, til økosystemet. Det gør også som regel, at man bliver bemærket. Når I så har de her helt indledende faser, du siger, vi kigger bredt, der har vi fat i et rigtig stort felt af virksomheder. Hvad vil I typisk gerne vide om dem på det tidlige stadie? Ja, så, så vores arbejdsgang er sådan lidt, at vi laver en, en preskrigning af virksomhederne for at se, om de overhovedet ligger inden for vores øh, område. Og hvis de gør det, og hvis vi synes, det ser interessant ud, så rækker vi ud for sådan en indledningsscreening. Og det er sådan en meet and greet. Hvad laver I du ved, her, hvem vi er? Skal vi tale sammen? Og det går der typisk nogle møder med. Og hvis vi stadig synes, at det ser fornuftigt ud fra begge sider, så i vores terminologi, så går vi over i kyssefasen. Yes. <laughs> og Jeg skulle køssefasen. lige at sige, at det lyder som sådan noget tidlig dating, og så kommer ja, man videre er, til køsefasen. Yes. Der er lidt dating over det. Man skal jo ligesom date lidt, før man gifter sig. Og, og for os er sådan en investering, det er jo lidt som et giftemål. Altså vi skal jo forvente at være med i virksomheden i de næste 5, 7, 10 år måske. Og så derfor er det utrolig vigtigt, at vi forstår hinanden, at vi har de samme mål med virksomheden. Og, øh, og det gør man bedst ved at bruge noget tid sammen. Så når I er i de her helt tidlige faser og I, I, i data lidt, der er det vel i virkeligheden et spørgsmål om at lære hinanden at kende, hvad er det, der typisk vil gøre, at I tænker, at dem her skal vi tale noget mere med? Er det de hårde metrics? Er det fed kemi? Hvad skal der til? Altså for os er det helt klart kemin. Altså selvfølgelig skal forretningsdelen også være der og... Øh, og der er en hel masse ting, vi sådan tjekker for i processen, men det er helt klart, at hvis der ikke er kemi, øh, hvis der ikke er en, en vis form for, øh, for alignment af, af værdier, øh, så, så investerer vi typisk ikke. Øh, fordi vi har bare set øh, tidligere cases, hvor vi er blevet, kan man sige, imponeret over metrics, øh, og så finder ud af, at øh, vi ved faktisk ikke de samme ting, og vi har ikke den samme tilgang til at øh, og, øh, og hyre og fastholde de gode medarbejdere og medarbejdere. Kulturen i virksomheden er, er super vigtig for at, at få den vækst, man ønsker. Så der er en masse ting, vi tjekker for det, som er de mere bløde ting, end, end kun de hårde metrics. Det er nok en del af dodeligens, der ikke bliver talt helt så meget om, men som betyder helt vildt meget. Vi plejer at tale lidt om, om det, der hedder coachability. Altså, kan founders egentlig lytte til, ja. til det, I kommer med? Har de mod på at prøve nogle af jeres tanker af? Og man kan sige, at hvis nu de ikke har det, så tør er matchet nok heller ikke rigtigt. Nej, det er rigtigt, men, og det er måske noget, vi kan komme tilbage til senere, men det, det går lige så meget den anden vej. Og der, der tror jeg, altså der vil jeg opfordre startups til også at være, man sige, øh, ha, have nogle ting, som de også tester for hos deres investorer, for at være sikker på, at de får de rigtige investorer med. Så det går begge veje. Det er helt sikkert en, en pointe, jeg tilslutter mig. Altså øh, som startup, der skal man sørge for at gøre sin egen due diligence, og den er jeg også blød i sit udgangspunkt, nemlig har man lyst til at arbejde sammen med den pågældende investor? Ja. Altså, uh, Skade Capital kan være nok så fantastisk, det kan have været nok så skønt at have Lars med til kaffe, men hvis ikke I kan blive enige, hvis ikke I kan arbejde sammen, lytte til hinanden, bruge hinanden, så vil det aldrig blive et positivt uh, resultat. Det har Nej. vi jo desværre set alt for mange gange, at det er et dårligt match uh, mellem investor og, og startup. Det kan godt være, at der så kommer penge ind i en virksomhed, men det leder sjældent til noget øh, særligt kønt øh, hen ad vejen. Nej. Og det er, som du er inde på, det er et langt commitment, øh, når man går tidligt ind, så, så det er vigtigt, at man vil hinanden, også når det gør ondt en gang imellem. Ikke? Ja, og det kommer til at gøre ondt. Altså, vi har endnu ikke i de, øh, i de 13 år, vi har været øh, investorer, har vi, ikke, har vi ikke været inde i en case, der bare er gået snorlige. Bare opad? Bare, bare opad, nej. Er det ikke nej. sådan en øh, linær streg op <laughs> ja. mod himlen? Den der nej. hockeystik der, den, øh, den, den findes sjældent. Hvis man zoomer ind, så er det i virkeligheden sådan en hjerterytme, ikke? Øh, dybe lows, det det. high highs. Ja. Yeah. Det, det genkender jeg billedet af. <laughs> Når du så ser tilbage nu her på sådan, din erfaring med at have lavet de investeringer, du har lavet. Hvor mange har I lavet i skævet kapitalet på nuværende tidspunkt? Uh, jeg tror, vi er oppe på 22 investeringer. Yes. Hvis du sådan ser ned over dem, er der nogen sådan do's and don'ts for founders i det her, måske både dating og kyssefasen? Altså er der noget af det, man gør i de tidlige faser, som er bare komme og der er også bare noget, man bare ikke gør? Øh, fra fra founders-siden? Ja. Yeah. Øh, jamen altså jeg tror, at grunden til, en af grundene til, at vi investerer her i Norden, øh, er jo, selvfølgelig det der vi er ligesom baseret, men også at vi kan rigtig godt lide den her at man siger hvad man gør og gør hvad man siger. Og det, er, det gør vi jo i høj udstrækning i, i Norden. men det tror jeg bare det er vigtigt at man man skal ikke forsøge at skjule noget at tilbageholde information eller andet, fordi vi, vi spotter det før eller siden. Og fordi vi er, er langsomme investorer, altså vi vi tager vores tid så vil det komme frem øh, i lyset på et eller andet tidspunkt. Så man vil også godt være opfront med de øh, kan man sige, udfordringer, virksomheden har, og øh, hvis, okay. der er, hvis der er co-founders, der er ved at forlade, lavet øh, det ved, sige det før investeringen og ikke øh, to uger efter investeringen. Det er sådan nogle ting. Det er jo et interessant perspektiv, fordi lige i øjeblikket ser vi en, en, en enorm bevægelse i særligt Silicon Valley, hvor øh, skeletterne øh, simpelthen brager ud af skabet. Der er rigtig mange startups, der har været, øh, skal vi kalde det, less than truthful, altså øh, omkring, hvad det faktisk er for en case, de sidder med. Øh, det er jo ikke noget, vi i den udstrækning oplever i det danske marked, ja genkender bestemte billede af, at her er vi mere åbne over for hinanden, vi lukker længere ind i maskinrummet. Samtidig så må man jo også sige, at man kan jo ikke som startup bare gå og fortælle alle investorer alting om sin virksomhed og alle de dirty secrets. Så hvordan, hvordan skal man håndtere den balance? Altså, hvad skal man, hvor længe må man vente med at fortælle det, som faktisk gør lidt ondt, og også for virksomheden er hemmeligt? Øhm, med hensyn til de ting, man helst ikke vil ud med, dem synes jeg, man skal sige tidligt, fordi at hvis, hvis det gør, at investeren ikke investerer, så, så er det bedre, at man får den besked fra starten, i stedet for at man bruger en masse tid og så finder ud af, at det her kunne jeg have sagt for to måneder siden. Det vil spare både virksomhedens tid og investorens tid. Så jeg synes, man skal være, man skal være opfront med med de her ting. Så er der i virkeligheden ikke så meget vundet ved at putte med øh, de ting, man synes er svære, eller det, der nogle gange bliver kaldt de ugly slide altså ens udfordringer som virksomhed? Nej, og, altså udfordringer. Vi, vi er jo vant til at investere i den her type virksomhed, som vi kender jo til øh, mange af de udfordringer, der er. Og det skræmmer os ikke. Det skræmmer os, når vi ikke kender til dem, eller ikke får dem at vide, eller vi ikke får øh, sandheden at vide. Øhm, men jeg synes faktisk, det er en styrke øh, fra et founder-team, at de kan fortælle de ting, de har svært ved, og de ting, de skal have hjælp til. Det er også øh, vigtigt. De skal ikke, øh, man skal ikke tro, at man som startup øh, skal vide det hele og kunne det hele. Det, det tror jeg ikke, at der er nogen af investorerne, der, der forventer. Det er i virkeligheden en, en rigtig god øh, indgangsvinkel, både som founder og som investor, at man kan tale om de her ting, fordi det skaber lige pludselig også et rum, hvor øh, Investor kan gøre sig gældende og kan hjælpe til, hvis man sørger for at være åben omkring de her udfordringer. Dem har vi svært ved at knække selv. Der kan det være, at jeres erfaring øh, lige præcis er det, der skal til for at hjælpe dem videre på den rejse. Jamen, det er rigtigt, og det skiller også lidt forne fra fra, på investorsiden. Øh, fordi hvis, øh, hvis investorerne ikke er villige til at, at trække arbejdstøjet, eller er skræmte af, at der er udfordringer i virksomheden, så er det måske heller ikke de investorer, man skal have med. Og det går i virkeligheden tilbage til det der med at få sagt det tidligt. man kan jo bruge det som founder til sin egen due diligence, når man deler virkelig når man deler sin, sine svære udfordringer på de her tidlige kyssedates. Ja. Og man så er villig til at gå med ind i den, altså og, og, tale om de problemstillinger og tilbyde sig på, hvad man kunne forestille sig, der kunne være af løsninger på, på de problemer. Sådan som man også kan mærke, at der er drive. Det tror, jeg, det tror jeg er en god ting at, at holde sig for øje. Netop. Når I så på et tidspunkt begynder at tro på en case, og I vil gerne begynde at give dem et tilbud, hvad er, hvad er det så, I skal vide, før I lige overfører pengene? Ja, altså igen, sådan vores arbejdsgang, det er, at uh, en, som en del af køseperioden, vi laver så meget af det due diligence, som, som mange fonde laver, uh, når de har tilbudt term -sheet, Der laver vi som regel det meste af den due diligence upfront, som du også ved, for du har været inde over nogle af vores cases. Og så laver vi så den afsluttende, kan man sige, uh, legal og, og financial due diligence uh, til sidst, når vi har tilbudt uh, term sheet. Uh, men det, som vi også altid gør, det er, at vi laver en, en 100-dages plan sammen med uh, 100-dages årsplan. Og det gør, vi, uh, det gør vi for at sørge for, at der er alignment med uh, det, som de har tænkt sig at gøre, når pengene står på kontoen, og det vi tænker, at virksomheden skal gøre. Så det er faktisk en, det er et vigtigt element i måden, vi investerer på. Øhm, og det er faktisk lige så meget for at, at arbejde sammen på det, og involvere ikke kun ledelsen, men hele teamet, og ligesom være sikker på, at når vi overfører pengene, så hyrer vi de her tre medarbejdere, og vi ekspanderer til det her marked, og vi bygger det her produkt. Så, øhm, så, det er, så der ligger simpelthen en konkret plan for, når nu øh, pengene så står hos startupen, så skal der jo ske et eller andet med dem. Og der har I simpelthen lagt en konkret plan sammen med teamet ja, omkring det. og også en plan for, hvad, hvad vores rolle er. Fordi det er jo, kan man sige, mange fonde, de, er, de investerer, og så, så, siger vi, så siger de, vi ses til næste bestyrelsesmøde. Og der, der lægger vi også en plan for, hvad er det vores ansvarsområde er, hvad er det, vi skal løfte hvem er det, vi skal øh, ligesom, øh, bringe virksomheden i kontakt med, osv. Hvad kunne det være, for eksempel, nu nævner du at sætte nogen i kontakt, så der er noget, der er noget connections, altså der er noget med at lave nogle introer? Øh, ja, det det for være. os er det jo meget omkring den her øh, amerikanske ekspansion. Øh, så det er oprettelse af selskab, det er øh, vi har øh, to adresser i USA, så de, virksomheden får sådan en tilstedeværelse, øh, typisk i starten af, når vi kommer ind, det er ligesom for at ekspandere i USA. Og så begynder vi ellers altså at bruge vores netværk derovre. Vi har også en medarbejder i San Francisco. Så en del af vores ansvar, det er at få dem ind på det amerikanske marked, få skabt de rigtige kontakter, få bragt dem i kontakt med ja, meningsdannere eller eksperter, der ligesom kan hjælpe dem med at finde det her product market fit, hvis ikke de har fundet det endnu i USA. Hvad betyder det for jer, hvis hvis der, hvis der er nogle af de ting, I så finder, du siger, at I kommer ind til en legal due diligence, I laver en 100-dages plan, øh, og det er alt sammen efter term sheet. Hvad betyder det for jer, øh, hvis I finder noget, som ikke er, som I havde forventet? Jamen, det kommer meget an på, hvad det er. Altså, hvis det er noget, som har afgørende betydning. For eksempel, at øh, når vi laver den finansielle due diligence, at, øh, så taler vi typisk med selskabsrevisorer og vi kigger sådan, ligesom helt dybt ned i, uh, i de finansielle, og hvis jeg finder noget der, hvor det, der er blevet oplyst, er anderledes fra det, vi selv finder, det er som regel et stort problem. Men altså finder vi ting, som øh, ikke har um, materiel karakter? Det, det kan være små ting, altså du ved, de har ikke måske en, en, en varemærkeregistrering, øh, eller altså noget, som ikke er materielt øh, umiddelbart. Øhm, der tager vi en snak med selskabet, og, og så får vi det bragt i orden, hvis det er noget, der skal bringes i orden. Har du oplevet, at, at, at der er, ligesom er en tendens til at holde tilbage, eller får man egentlig lov til at se alt, hvad selskabet har på det her stadie? Hvis ikke vi får lov til det, så går vi ikke videre. Det var et rigtig godt svar. Ja. Så, så der er ikke noget tømsigt, uden at der er fuld uh, transparens. På og de på det er jo simpelthen, fordi vi skal have bridget øh, den forskel, der er i informationen for selskabet og, og investor. I skal jo simpelthen øh, have en mulighed for at finde ud af, hvad søren det er, I ved at, øh, at købe jer ind i. Ja. Hvis nu der er øh, noget af det, det, det er klart, jeg, jeg følger tanken omkring det her med finansielle findings. altså Det er jo vel i virkeligheden, fordi det kommer til at gå lidt på tilliden, øh, og dermed går jeg jo ud over kemien. Øh, ja. altså, det, det, det giver god mening, hvis ikke det hænger sammen. Selvfølgelig kan det være uforskyldt. Men i de situationer, der er der vel også noget med, hvor godt man så har styr på sine financials. Altså det, det, det er sådan det grundlæggende, når man driver en startup, at man skal have styr på sine tal, ikke? Altså det er super vigtigt, og vi ser jo i, i mange uh, selskaber, at, at der ikke er så meget styr på det. Uh, fordi at, at jeg fokus er på at bygge produkter og sælge, og ikke så meget på at være uh, revisor. Men, men det er vigtigt altså, det er vigtigt for, for virksomheden for at kunne være drevet af metrikker, når man opbygger sin forretning. Men det er også super, super vigtigt, når man skal have investorer ombord, at man har styr på sine tal. Det tror jeg sådan set gælder både, hvis det er venturekapital og, og anden type risikovillig øh, kapital, man, øh, man, man tager med ombord, øh, vil jeg lige sige. Det, det tror jeg sådan set er en, en generel øh, ting. Hvis man rejser penge fra venturekapital, så følger der, Nærmest altid øh, det med, at de skal have dig eller en af dine partnere med i bestyrelsen som repræsentant for øh, forskelligt kapital til oversight på, øh, på investeringen. En af de kritikpunkter, Venture Capital har været udsat for her i de år, hvor det er gået lidt den anden vej, det er, at en Venture Capital-tung bestyrelse måske nogle gange øh, styrer lidt meget mod vækst og lidt for lidt mod øh, den bæredygtige virksomhedsdrift. Hvad tænker du om det? Jeg tænker, at kritikken er meget berettiget. Uh, og jeg tænker også, at bestyrelsen nogle gange er, jo flere der er investorer, der er med ombord, er forkert sammensat. Fordi alle investorer, de større, de skal have en plads i bestyrelsen, og så bliver der ikke plads til de eksterne rådgiver og de neutrale uh, bestyrelsesmedlemmer. Så det er, det er en super dårlig uh, tendens, der, der er sket i, uh, jeg tror, de sidste 5-10 år, at de er meget uh, investor-heavy, de her bestyrelser. Hvad gør I i jeres egne cases? Jamen, vi forsøger jo øh, at tage øh, folk fra industrien ind, der kan løfte selskaberne på et bestyrelsesniveau. Øh, jeg ser faktisk ikke bestyrelsen som det vigtigste. Altså, det vigtigste er øh, at være aktiv som investor i, i virksomheden og tiltrække kompetencer og viden øh, i virksomheden uden for bestyrelsesmøderne. Øh, men i bestyrelsen, der altså, vi kæmper øh, en daglig kamp, vil jeg næsten sige, for at få Øh, neutrale og eksterne. Øh, specielt bestyrelsesformanden kan ikke have en dobbeltrolle som investor og bestyrelsesformand. Det mener jeg at, uh, at det, er en, det er dårligt for virksomheden. Det er en, en forfriskende udmelding. Jeg, jeg er meget, meget enig. Jeg tror, det er rigtig sundt med, med, med noget checks and balances uh, der. Uh, ja. Uden at nævne de cases, vi ser i øjeblikket, så er dobbeltroller nok bare ikke en god idé i den Nej. sammenhæng. Og, og dit enige spørgsmål omkring uh, det her med uh, med uh, vækst uh, versus uh, sustainability i forretningsmodellen. Altså, det, er jo, det er jo det, vi altid altså i de i sidste 10 år har talt om, at vi, vil gerne se en, uh, vi kan godt acceptere en lavere vækst mod et, et mere moderat uh, bøn uh, og en længere runway, uh, og det er nu blevet ind igen. Tillykke med, at I er blevet moderne. Det, ja, lige nok. Det, hvis man venter længe nok, så, så kan bokserne fra 10 år siden måske bruges igen. Hvis nu man forestiller sig, at der er, øh, vi er vant til en legal due diligence på det her stadie, der vil der jo være øh, nogle ting omkring person, data og måske noget markedsføringsret, noget ansættelsesret. Der, der er jo mange af de her discipliner, som er sådan meget juridiske i det, øh, og, og som er svære selv for store virksomheder, men som der typisk ikke er helt styr på endnu, når I kommer ind i, i en virksomhed. Hvordan håndterer I det? Jamen der får vi jo typisk en liste fra, fra dig, eller en anden advokat, der ligesom gør opmærksom på, at de her ting her, de er, de, de er ikke i orden. De burde bringes i orden. Og det er altså det typiske er jo GDPR, hvor der bare ikke er helt styr på det. Så det er jo et yellow flag, ikke et red flag, som er noget, vi så arbejder på med virksomheden efterfølgende. Og typisk så lægger vi en plan for, at det her det skal være bragt i orden inden for tre eller seks måneder og så følger vi op på det og sørger for, at det sker. Så den eneste situation, jeg har oplevet, hvor, hvor det var et, et, red flag, det var nogen, der lavede en, en datadrevet virksomhed, og, øh, og ikke havde skænket den tanke. Altså, ja. Så det var ikke et spørgsmål om, at de ikke var compliant. Det, det er vi vant til. Det havde han sagt. Det er sagens natur på det stadie. Men, men, øh, men som decideret ikke havde tænkt persondata ret. I, ja, det er et problem. Ja, det, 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 det var... Øh, det gjorde øh, også, at, at det ikke blev til øh, en investering. Så, så det selvfølgelig, altså, man skal lige tage det med et her. Ja, det er et yellow flag, forudsat man dog har forholdt sig til øh, materien i det. Ikke? Så ja. kan vi leve med, at der mangler et dokument her og der. Øh, det, det er jo til at rette op på bagefter. Hvordan tilgår I øh, valuation og de her ting i øjeblikket? Er der sket noget? Ja, man kan sige, at siden øh, Ukraine-krigen øh, startede, der er jo sket øh, utrolig meget øh, med stigende renter og stigende inflation, øh, som først slog igennem på det noterede marked, og det rammer nu så det er også det unoterede. Og jeg tror ikke, vi er vi har set bunden endnu på det unoterede. Øh, så der er, der er fonde, der holder igen. Der er LPs, altså det vil sige de øh, investorer bag øh, fondene, der holder igen. Og øh, altså, der er generelt en usikkerhed på, hvor, hvor det hele skal lande. Om vi er i recession, og vi skal i recession. Om øh, multiplerne, altså det vil sige, øh, måden man værdisætter virksomheder på. Om, altså hvad er det for et niveau, man skal investere ind på, for ikke at blive brændt øh, senere hen. Øh, jeg har lige drøftet det her til morgen faktisk med, øh, med en kontakt i industrien og, og øh, med en case, som. Øh, Fik en meget høj værdisætning for et år siden, øh, 27 gange øh, omsætningen, og, øh, og de var så ved at lave investeringen nu til 8 gange omsætningen. Øh, og det er altså en virksomhed, som, øh, som øh, har en meget høj AR, altså de er sådan ret langt på rejsen, og de vokser 100% om året, og altså virkelig en, en solid, kan man sige, en scale-up. Og alligevel øh, så, øh, så er det 8 gange omsætningen frem for 27 gange omsætningen for et år eller halvandet siden. Så det er også derfor, at når virksomheder, der, er lidt, der kæmper lidt og har måske stagnerende omsætning osv., de stadigvæk forventer at få 10 gange omsætningen, så er det at investorerne, der siger, at altså, det er bare et andet miljø, vi er i, og måske kommer vi aldrig tilbage til 10, 20, 30 gange omsætningen. Det er der ingen, der ved. Hvor tror du, vi er lige nu, hvis vi taler sådan helt slag på tasken bredt? Hvor, hvor er vi henne i, i multipleverdenen? Jamen altså, det vi taler med de virksomheder, som vi er i køssefasen med, øh, det er en 5-6 gange AR for Aar. virksomheder, der, er, der er vokser med 100% om året. Hvad med dem, der er øh, for tidlige til at kunne sådan rapportere meget troværdigt på AR? Man kan sige, at når man er i gang med sit product-market-fit, og øh, måske ikke er helt klar til at skalere endnu, så... Øh, så kan AR-tallene godt være sådan lidt mudrede, hvis ja. jeg må sige det på den måde. Ikke? Man har måske ikke lige, man ved ikke med sikkerhed, at dem, der i dag betaler, er dem, der vil være de blivende betalere på sigt. Hvordan ser I den? Jamen, det er jo en lidt anden, kan man sige, type af, af værdisætning, og også due diligence, øhm, fordi der ikke er så meget at, at ligesom hænge værdisætningen på. Så der kigger man typisk meget på uddanning af founders. Man kigger hvad det er for, for den her, hvis det er en pre-seed runde. Det kan jo ikke nyt noget at investorerne tager 50% af virksomheden, så så bliver det svært for founders at, at køre flere forhandlingrunde igennem uden at miste øh, ja, motivationen for at drive virksomheden. Så der vil man typisk sige, jamen, hvad er det man bliver udvandet på på en øh, pre-seed runde? Det er måske 20%, 15%. Øh, og så det der sker typisk, det er at øh, eller i det nuværende miljø at de rejser simpelthen færre penge. At de stadigvæk rejser penge, øh, men øh, på grund af, de værdisætningen er, er nok lidt lavere, end den var, så rejser de færre penge. Men jeg vil sige, at de øh, runder, der er mest berørt af det her, det er de senere. Så det er A, B, C-runder, hvor vi klart kan se, at den, den største multimedgang er sket. Det er også det, tallene viser fra, fra, fra sidste halvår af, af 22, at det at, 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 og også at lige så meget tal, der nu er endnu på på første kvartal af 23, at uh, B-runderne er nede, C-runderne er nede, meget nede endda, A-runderne ja. uh, også lidt nede. Og alt, der ligger før det, det ser faktisk nogenlunde fornuftigt ud, men lidt trickle down på vej. Det virker som om, at det også uh, skaber et, et pres nedad uh, den vej nu. Ikke? Ja. Kan I mærke det fra jeres LP, du nævnte før? Altså dem, der investerer penge i jeres fonde? Presser de også jer ja, på den type cases, I tager nu, eller valuations? Og nu er vi jo i en situation, hvor vi øh, faktisk i alle fonde, øh, min partner og jeg er den største investor. Øh, så, så vi har ikke rigtig nogen, der under os i nakken. Vi har ikke pensionskasser, vi har ikke andre. Øh, den nye fond, vi rejser, bliver på omkring 400 millioner kroner. Øh, og der har vi øh, indtil videre 165 investorer med. Så vi har en meget stor spredning på. På investorbasen. Jeg vil sige, at fremfor at de ånder os i nakken, så, så hjælper de til. Så vi har sådan en 10-15 ret aktive LPs, som hjælper os med kontakter, med nye cases, med due diligence osv. Så det er en stor, stor bidrag og stor hjælp. Har det rykket sig på grund af det her? Er der, er der sket noget der? Er LPs blevet mere aktive? Øhm, nej, det tror jeg faktisk ikke, at det her har gjort. At de er blevet mere opmærksomme på deres investeringer, måske. Øh, jeg tror, der er mange LPs, der, øh, hvor det faktisk er de unoterede investeringer, der gør det bedst i deres portefølje. Det vil så, ikke være over. <laughs> så på den måde tror jeg, at de, de, lidt har vendt blikket mod det og sagt, okay, hvis vi skal have et afkast i år, så skal det nok komme fra vores øh, fondsinvesteringer. Er der, en, er der en tålmodighed? Altså, man, med et med lavere bøn, med, med mindre tickets, kommer vel også, at, at vækst må gå langsommere. Er der en større tålmodighed med, hvor lang tid det skal tage for en case at komme til et exit? Jamen, jeg tror ikke rigtigt, de forholder sig til det, øh, fordi de er, selvom vi forsøger at oplyse omkring, hvor, hvor de forskellige cases står, så tror jeg ikke at altid, man har en god, når man er, er sådan i anden eller tredje led, øh, helt har en fornemmelse af, at den her virksomhed er den på vej til exit, øh, hvor de er som henne i, i forløbet. Og specielt i nogle af de deep tech cases, vi har, kan det være utrolig svært at sige, øh, altså også er det her selskab 100 millioner hver euro, hvis de bliver solgt i dag, eller er de øh, 30 millioner euro så, hver. Øh, så vi lavede det en, en exit sidste år, øh, som øh, en virksomhed, der blev solgt øh, for over 100 millioner euro. Og... Øh, og det var ikke, kan man sige, det gik rigtig stærkt til sidst, både med værditilvæksten og med omsætningen osv., øh, kommende ud af, af corona. Så, øh, så der tror jeg, de blev overrasket over, at det blev det resultat. Det blev vores albis. Jeg forestiller mig positivt. Men... Meget positivt, ja. <laughs> og tillykke med det. Ja, tak. Lars, nu har vi talt lidt om investorsiden, men... For startups og virksomheder, der skal rejse penge i det her marked, hvad skal de være opmærksomme på? Jeg vil starte med at sige, at det her marked, øh, vi ser jo utrolig mange gode muligheder øh, som investorer, fordi at der er blevet lavet en reset af, af værdisætningerne. Men faktisk så ser jeg også rigtig mange gode muligheder for, for virksomhederne. Øh, fordi at hvis man som virksomhed fokuserer på at bygge sit produkt og at kende sit marked og vokse sin forretning. Og den eneste forskel fra tidligere, det er, at man skal måske være lidt mere kapitalefficient. Det vil sige, at man kan ikke helt ansætte så mange, som man kunne tidligere, og man kan ikke helt tage så store chancer, som man kunne tidligere. Og jeg tror faktisk, det er rigtig sundt. Vi møder de virksomheder, som rejser penge, er faktisk ret realistiske om, hvordan situationen ser ud nu, og de tilpasser sig vi har jo før set, at kriser har skabt øh, kategori vinder, øh, ved ja. at de simpelthen har overlevet længere end dem, de var imod, mens der var penge. Jeg, jeg, tror du, vi kommer til at se noget tilsvarende nu her? Det tror jeg helt sikkert. og altså, jeg tror øh, helt sikkert, at vi kommer til at se virksomheder, som kvæler, øh, kan man sige, af startups, som måske faktisk har nyere og bedre teknologier, men de ligesom har er blevet holdt nede af alt for meget kapital til uprofitable forretningsmodeller, som har vokset så meget store. Så jeg, jeg ser meget, meget positivt på, på mulighederne for, for nye vækstvirksomheder til at blomstre. Mange tak til dig, Lars, fordi du kom og fortalte lidt om investeringer i early stage startups. Hvis jeg skal prøve at tage de tre vigtigste pointer med fra, fra den her samtale til en startup, der forsøger at rejse venturekapital for første gang så vil det nok være at ture være åben over for sin investor, og samtidig forvente noget af den samtale, man får på den baggrund. Sådan, at man får lavet en tidlig due diligence, hvor man får mærket, om investeren er rigtig for, for det selskab, man, man driver. Så vil det være at tilpasse forretningen til det, vi kalder default alive, altså overleve, komme igennem de her øh, lidt svære år, have et større fokus på, på profit end på vækst øh, for enhver pris det der kommer til at betyde noget øh, i forhold til at, at, at klare den ud på den anden side. Og så vil det til sidst nummer tre være at have fokus på tallene. have styr på dem, vide hvordan jeres øh, jeres metrikker er, og så for at kunne øh, kunne tale direkte med jeres investorer om det. Husk at der er flere og kommer flere podcasts i den her serie og at du også kan finde nyt i viden om warrants, investeringer og andre startup på vores hjemmeside, krummernrømert.com. Vi høres ved. Du har lyttet til en podcast fra Krummern Podcasten er udtryk for vores specialisters opfattelse af retsstillingen på nuværende tidspunkt. Vær opmærksom på, at retsstillingen godt kan udvikle sig løbende i takt med, at der kommer ny praksis på området. Hvis du ønsker at vide mere om emnet, så kan du tilmelde dig vores nyhedsbrev eller finde mere indhold på vores lønningscenter på grummanrøgmer.com. Du er også velkommen til at kontakte vores specialister.